Prøv at se den store til højre. Hey, prøv at se den der til højre lige. Ja. Wow. Det kunne du. Nej, den der er jo mest nær ved den. Der er så en også deroppe. Ja. Og der er nok at få det. Er der flere? Lige pludselig sådan et. Kig lige op, lille krokofant derovre. Okay. Ja. Du fik den, du skal have den på. Ja. Kan ikke det hele? Ja. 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 Ja.